Okay, hvorfor vil du være udvekslingsstudent? Det er en rigtig god mulighed for at komme ud i verden og lære noget. Hej, har du fået svar angående din ansøgning? Altså nogle universiteter har svaret, og de skriver, at der ikke er plads, fordi der er for mange norske elever, der er ansøgt. Og giver fortrinsret, fordi Norge ikke får noget ud af at få udlændingen til deres land, og så rejser de bare hjem igen. Nå, det var godt nok ærgerligt. Måske skulle du prøve at søge ind på et universitet i et EU-land. Et indre marked i EU gør, at det er meget nemmere at komme til at blive udvekslingsstudent i andre medlemslande. Næsten siden begyndelsen af EU har man virkelig gjort en indsats for at fjerne hindringer og gøre EU så bevægelig og åbne for hinanden som muligt. Det lyder rigtig godt. Jeg har hørt, at England og Frankrig skulle være nogle rigtig spændende lande, der også er EU-lande. Jeg tror, jeg skal til dem. Okay. Det er Birgitte. Hello, you're talking to the headmaster of Brighton University. I have read your request about becoming an exchange student here, starting from next period. Are you still interested? Yes! Well, we like to give students from other countries the experience of studying in another country, and as I can see on your breaks, you really want to learn. I'll send you an email with information about the school system, host family, etc. Thanks, bye! Bye! Det er Birgitte. Hello, this is the headmaster of Paris Tech. We have read your request about studying here for a semester and we are interested in having you here. I'm still interested. Sorry, I found something else. Oh! Oui. Don't worry about it. Thanks anyways, bye. Ciao!